ved mig, der er det lokale rets, den lokale retsinstans på hårdt arbejde. Vi har siddet der et par timer og lyttet til, at de har mailet og dømt i forskellige sager, som i høj grad handler om ægteskabsproblemer og adgang til jord. For eksempel så har de behandlet en sag, der handler om en kvinde og hendes mand, ganske ung par, som var blevet uvenner, og hvor manden endte med at jage konen og hendes tre børn væk. Så finder hun ud af, at han rent faktisk har solgt noget af den jord, som hun også havde ret til, og hun skulle have været med til at tage beslutningen om at sælge den jord. Og hun er derfor bragt sagen her for det her lokale, den her lokale retsinstans. De kunne ikke rigtig dømme i sagen, fordi det var svært at finde ud af, hvad den jord havde kostet, og hvem der skulle betale for hvad. Men det er rigtig godt, at de er, fordi der er langt til et advokatkontor, og der er sådan set ikke adgang til retshjælp. De folk herinde, de er lægfolk. Og det, der ofte er problemet, det er, at de ikke har den viden, de har ikke tilstrækkelig viden om lovgivningen, om de traditionelle love, som gælder herude. Så gennem vores arbejde her i Tanzania, der får de træning i lovgivningen og i, hvordan de skal mæle og dømme i de sager, som er typiske herude i landsbyerne. Og noget, der også er rigtig vigtigt, det er, at de skal have kompensation for den tid, de bruger. De sidder her et par gange om ugen, hele dagen. Og ofte skal de selv betale for transport, for mad, og for papir og for blyanter. Og så er det, der er risiko for, at man kan bestikke sig til en bestemt dom i en sag. Og det er jo ikke særlig godt. Så det er rigtigt. Det, der er på dagsordenen nu, det er, at de skal have den lokale regering i tale og få dem til at betale kompensation for den tid, de bruger på at behandle de her sager. Og det står i loven, sådan skal det være. De skal have den kompensation, men det ofte bliver det ikke udført i praksis. Men det er altså noget af det, som ACP-projektet arbejder med herude i Kiara i Tanzania, hvor vi er.